Vi har valgt emne 7, som er, hvad er cirkulær polariseret og planpolariseret lys, og hvilke typer overgange kan vi inducere med hvilke dele af det elektromagnetiske spektrum. Ja, og vi er gruppe 3, bestående af Halvdan, Cecilia, Lærke og Mathilde. Og som materiale har vi brugt Stefans noter. Yes. Og sådan et baggrund for emnet, det er, at planpolariseret lys det kan bruges til at undersøge f.eks. kiralitet i molekyler eller materialer. Så bruger man også sådan nogle filtre i kameraer, og så de her typer af overgange, den bruger vi i spektroskopi, som er essentielt for kemi. Så når vi snakker om lys, så er det jo elektromagnetiske stråler, og hvis vi bare har sådan lys her i rummet, så går det i alle mulige retninger, men vi kan så snakke om det er planpolariseret eller cirkulært. Men først og fremmest en elektromagnetisk stråling har ligesom et elektrisk felt op ad y-aksen og et magnetisk felt ud af x-aksen, og så bevæger sig i en eller anden retningssæt. Og de her bølger, de oscillerer, og den måde, de ligesom oscillerer på, det afhænger af de her to formler. Vi kan se, at de ligesom afhænger af noget med vinkel, hastigheden, bølgelængde og z, det er bare en position på z-aksen. Og hvis det er planpolariseret lys, så kan vi ligesom skrue det igennem et filter, sådan så de retninger, vi ikke ønsker, bliver filtreret fra, og det bliver plan. Og hvis det er cirkulært, så betyder det, at de her oscillerende bølger ligesom roterer rundt om z-aksen, når lysbølgen ligesom bevæger sig. Cirkulært polariseret lys kan være enten højre eller venstre drejet, og det har noget at gøre med, når vi kigger fra den her retning af, hvor lyset bevæger sig, om det drejer mod højre eller venstre i forhold til z-retningen. Fotoner har et spin-kvantetal s på 1, og det gør, at de har et magnetisk spin-kvantetal på plus eller minus 1. Og den kan ikke have et på 0, fordi det vil kræve, at den har en hvilemasse, og det har fotoner ikke. Når vi har cirkulært polariseret lys, planpolariseret lys, så er det i virkeligheden en linear kombination af bølgefunktionen for det højre drejede og det venstre drejede cirkulært polariseret lys. Og derfor vil forventningsværdien for vores spin i z-retning være lige med 0, fordi det er en lige stor kombination af de to her, og derfor ser vi ikke nogen drejning. I det her diagram så kan vi se, at vi har nogle elektroniske energiniveauer, og i hver elektronisk energiniveau, der har vi altså en masse forskellige vibrationelle energiniveauer, som indeholder en masse forskellige rotationelle energiniveauer. Og når vi kigger på energiforskellen, så har vi altså den her sammenhæng mellem H og ny. Og hvis den er lige med H gange ny, så har vi altså, at der er en sandsynlighed for, at den her overgang sker. Og vi kan se på diagrammet her, at den elektroniske overgang er meget større end for de vibrationelle overgange, og de er endnu mindre for de rotationelle overgange. De elektroniske overgange de svarer til det UV-vis-område, og de vibrationelle overgange de svarer til IR-området, mens de rotationelle svarer til mikrobølgeområdet. Og vi bruger altså her den elektroniske del af det elektromagnetiske stråling, og i et andet spektroskopi som ESR og NMR, der bruger vi den magnetiske del af elektromagnetisk stråling. Ja, så for at opsummere lidt, så har lys altså en elektrisk del og en magnetisk del. Og alt efter hvilken retning de her har, så kan de have forskellige polarisabiliteter. Cirkulært polariseret lys, det har et veldefineret magnetisk kvantetal på enten plus eller minus 1, hvor lineært polariseret lys er en lineær kombination af lige dele af det højre og venstre cirkulært polariserede lys. Og forskellige energier af det her lys, eller fotoner, som vi snakker om, kan bruges til at excitere forskellige energiniveauer i et materiale. Og alt efter om det så er rotation, vibration eller elektroniske overgange, så kan vi bruge det til forskellige former for spektroskopi, som vi kan bruge til at bestemme strukturer af molekyler og andre materialer.